Hej, jeg hedder Bo. Jeg er en del af Urban Garden. Her fra 1. marts, så samler vi alt det, vi kan, alt det, vi gerne vil, til at kickstarte en positiv spiral for dyrelivet og biodiversiteten i byen. Vi laver en kampagne på Coop Crowdfunding for at se, om der er en interesse i markedet for vores 2 nye mikromodeller. Der er verdens lækreste altankasse, stort rumindhold, stor vandtank og urtepotten til køkkenbordet, eller til orkideerne, eller sågar til et lille bitte træ på din altan. De er lavet i Danmark af returplast fra danske husholdninger. Så vi tager altså noget skrald og bruger det til at give naturen nye muligheder på mærkelige steder. Det hele er som altid lagt op til, at vi skal gøre, hvad vi kan for at imødekomme hedebølger og skybrud, så planterne de har mulighed for at trives uanset. Hvis du har lyst til at gå ind på Coop Crowdfunding og back vores projekt, så får du en rabatkode til webshoppen urbangarden.dk, hvor du i marts for første gang ever, måske også for sidste gang, får 20% rabat på alle krukker. Mini, maxi, i klimakasser og klimakrukker. Og også på Nordic Edition lamelkrukkerne. Hos os så hedder det altid Laboremus Pro Gaia. Sammen arbejder vi for Moder Jord. Og vi synes bare, at du er fuldstændig fantastisk lækker, hvis du har lyst til at hjælpe os med at få det projekt her ud over stepperne. Tusind tak.